Hej, jeg vil gerne i dag fortælle jer om vores overtøjskollektion på vinter 2022. Vi står her i vores designafdeling, og jeg vil meget gerne først fortælle jer lidt om de kreative tanker, vi har haft bag ved kollektionen. Hver sæson der klæder vi os på i en følelse og en stemning, og det gør vi faktisk ret konkret. Så i år der er det en familie med 2 forældre, der er 2 børn. De bor på Agenvej nummer 5 i et træhus med en træveranda tæt op ad skoven. Ude i haven der er der gynger i træet, der er et legehus, der er en vinterhave med vinterkål, der er plads til leg og sjov, og forældrene er meget aktive sammen med børnene ude i naturen. I overtøjskollektionen der tager de på skovtur. De er ude at samle alt, hvad man kan samle op fra skovbunden, når det er efterår. Det er agern, det er kastanjer, det er smukke blade, det er masser af forskellige kogler. Og inde i skoven ligger der også en skovsø, hvor de tit tager ned og holder en picnic, selv når det er vinter. Bare et spørgsmål om at være godt nok klædt på. Hej, jeg skal præsentere Kasper. Den fås både i ensfarvet og i print, og så fås den både til baby og junior. Den har aftagelig pelskant og aftagelig hætte. Så har den 2 udvendige lommer. Indvendigt er der flisfor og en detaljepiping. Udvendigt er der reflekspipings, både foran og bagved. Og der er stormcuff med rib jersey. Det her det er Johan. Den kommer både i ensfarvet med blocking og i print med blocking. Den er både til baby og til junior. Den har aftagelig hætte, som også er justerbar. Så har den store lommer udvendigt. Indvendigt er der flisfor. Så er der reflekspipings foran og bagpå. Det her det er Elda. Den fås både i print og i ensfarvet, og den er både til baby og junior. Den har aftagelig hætte og samme detalje ved kraven som Johan og Kasper. Hætten er også justerbar, ligesom på de andre tekniske jakker. Indvendigt der har de ensfarvede versioner printet for, og de printede versioner har ensfarvet for. Så har den en detaljepiping og justerbar talje, hvis man gerne vil have den mere detaljeret. Udvendigt har den reflekspipings. Så har den et ærme med en detalje med læg, som gør, at det får et meget feminint ærme. Det her det er Mathilde, og den kommer både i ensfarvet og i print, og den er også både til baby og junior. Den har aftagelig pelskant, aftagelig hætte og detaljen med at skjule knapper. Så har den flisfor og en feminin version af en stormcuff, hvor den lapper ind over hinanden. Men den lukker af for vinden og kulden. Det her det er Sasha. Den kommer både i printet og i ensfarvet. Den er til baby og toddler. De ensfarvede versioner har printet for, hvor det er striber og små agern. Og de printede versioner de har ensfarvet for. Den har 2 lynlås, så det er nemt at komme ind og ud af den. Og så har den en lukning indvendigt med velcro og flis, så man kan holde varmen. Så har den aftagelig hætte med indvendig rib, og hætten er justerbar. Det her det er Sal. Den kommer både i ensfarvet og i print. Den går fra 2 til 8 år. Det er en foret overtræksbuks med padding og justerbare seler. Så har den lynlås, så det er nemt at komme i den. Og så har den en gummistrop til at sætte ned under skoen. Og i taljen er der elastik. Det her det er Jay. Det er en foret overtræksbuks, som både kommer i ensfarvet og print. Den har justerbar elastik i taljen. Så har den en gummistrop til at sætte ned under støvlerne.
og reflex badge bagpå. Det her det er Fayare. Det er en foret overtræksbuks. Den kommer i ensfarvet. Den har justerbar elastik og flis i linningen. Så har den åbning med knapper og lynlås. Den har bæltestropper og lommer. Indvendigt i benet er der stormcuff og justerbar string, som gør, at man kan have støvler på. Den kan også bruges til at stå på ski. Det her det er Addi. Den kommer i print og i ensfarvet. Det er en babyflyverdragt. Den har aftagelig hætte, som også er justerbar. Der er indvendig rib. Der er 2 lynlås, så det er nemt at komme ind og ud af den. Indvendigt er der flis og en ekstra lukning med flis. De ensfarvede versioner har printet for i hætten og i ærmerne. De printede versioner de har ensfarvet for. Den har gummistrop til at sætte ned under støvlerne. Så har den reflex pipings og reflex badge og elastik i taljen. Det her det er Nikki. Det er en babyflyverdragt. Den fås i ensfarvet og i print. Den har aftagelig pelskant, aftagelig hætte, som også er justerbar. Så har den ribkrave, 2 lynlås, som gør det nemt at komme ind og ud af. En indvendig åbning med velcro og flis. Så har den gummistropper til at sætte under støvlerne. En reflex badge, reflex piping og elastik i taljen og en lynlåslomme på ærmet. Det her det er Miko. Det er en flyverdragt til junior. Den fås i printet og i ensfarvet. De ensfarvede versioner har printet for, og de printede versioner har ensfarvet for. Den har aftagelig og justerbar hætte, og samme detalje som flere af jakkerne, hvor du kan skjule knapperne, hvis du tager hætten af. Så har den indvendige seler, hvis man f.eks. skal handle på vej hjem, og har brug for at tage den lidt af. Den har stormcuff med rib jersey, som holder vind og kulde ude. Så har den gummistrop til at sætte under støvlerne. Indvendigt er der printet for og flis. Reflex badge, både foran og bagpå, og justerbar talje. Det her det er Mo. Det er en flyverdragt til junior. Den kommer i print og i ensfarvet. Den har flisfor, aftagelig pelskant, aftagelig hætte, og samme detalje som flere af jakkerne, hvor du kan skjule knapperne, hvis du tager hætten af. Den har indvendige seler, hvis du har brug for at handle på vej hjem, så du kan tage den lidt af. Så har den flis og for i ærmerne. Den har gummistropper til at sætte ned under støvlerne. Udvendige reflex pipings og badges. Justerbar talje og stormcuff med hul til tommelfingeren. Ja. Så har vi 2 jakker i vores 3-1-kategori. Den ene er Mone. Den er mere feminin og har en A-facon. Den anden er Nalo, som er en klassisk parkajakke. Ideen bag de her jakker er, at det er en jakke, du kan have hele året rundt, fordi du kan skille den ad. Den har aftagelig og justerbar hætte. Indvendigt i hætten er der for. Inde i jakken der har du en inderjakke, som er en pufferjakke, ligesom foret er pufferfor i hætten. Den har også detaljen med, at du kan skjule knapperne, hvis du tager hætten af. Den fungerer sådan, at hvis det er rigtig kold vinter, så vil man have begge jakker på samtidig. Inderjakken kan lynes ud, så man kan starte efteråret med at have pufferjakken på alene. Når det så bliver rigtig koldt og vådt, så vil man lyne den ind i den tekniske jakke, som er vandtæt. Når det så bliver forår, og man ikke har brug for det inderste lag, så fjerner man den og bruger den her
som en vind- og regnjakke hen over foråret, og hvis det er koldt om sommeren. Så har vi vores tekniske accessories, og der er babyluffer, som har en lille lynlås og flisfor, så de er dejligt varme og bløde. De har vandtæt udvendigt materiale, et lille elastik, som holder godt rundt om håndledet, og en lille krog, så man kan sætte dem sammen, når man ikke bruger dem, så de ikke bliver væk. Så har vi vores luffer til de større børn. De kommer i ensfarvet og i print. De har udvendigt justerbar velcro, så du kan sætte dem godt rundt om håndledet. Der er elastik, så de kan komme ud over flyverdragt eller jakker. Der er tommelfinger i dem, vandtæt materiale og indvendig flisfor. Så har vi vores futter. De kommer i ensfarvet. De har justerbar velcro og elastik, som lukker til rundt om anklen. Så har de elastik, som kan sættes op over flyverdragten. Indvendigt er der flisfor, som er varmt. Og så er der vandtæt materiale udvendigt. Den næste kategori, vi gerne vil præsentere for jer, det er vores puffer. En af vores egen personlige favoritlinjer. Super varm og blød og luftig kvalitet. Den første jakke, det er Carla. Carla er feminin med en overskæring med rynk. Der er lommer i siderne, refleks for neden, og der er også overskæring og rynk bagved. Hætten den er aftagelig, og ved ærmet er der ribkof, og så har den indvendigt ensfarvet for. Den næste jakke, jeg gerne vil vise jer, det er Gale. Gale findes i 2 farver. Den findes i den her farve, og også i en meleret brun. Gale er igen med aftagelig hætte. Der er rib ved ærmet, refleks og lommer, den her gang med en lommeklap med trykknap foran. Refleks med weed på ærmet. Sidste jakke i den her kategori puffer, det er Yrsa. Yrsa kommer i den melerede brune, og så kommer den i printet, som jeg viste jer over i den korte. Yrsa har de samme detaljer som sådan. Der er justerbar og aftagelig hætte. Der er rib nede ved ærmet. Der er stiklommer ind. Der er refleks, både for og bag. Og hvis man har lyst, så er der mulighed for at justere den med en elastik i taljen, for at gøre den lidt mere shapy. Næste model, det er dragt i den. Den findes i alle 3 farver, det vil sige de her 2, samt den brunmelerede. Dragten er bygget op på samme måde som vores flyverdragt er, med W-nose, en kort og en lang. Ekstra vindfang herinde for at holde dem varme. Ensfarvet for, ribkant, aftagelig hætte, rib i hætten. Hætten er justerbar. Der er små futter til og vanter til, og de er sat fast med en knap, så de er lige til at tage af, men også til at sidde fast, så man ikke taber dem. Sidste model, jeg vil vise jer, det er vores vanter Jazz. Super, super bløde, lækre, varme vanter med ribkant, og som har en indvendig membran, der gør, at de er vandtætte og dejligt varme og bløde. Den næste kategori er vores OnBar PU, som er et materiale, vi har udviklet i samarbejde med vores leverandør. Det er OnBart, men vandtæt. Og alle sømmene er svejset, hvilket gør, at det er et helt vandtæt produkt, samtidig med, at børnene godt kan komme af med varmen, så de forbliver tørre og fryser ikke. Det dækker over 2 kategorier af overtøj nu. Det dækker over vores in-between season kategori og vores vinterkategori. Det første, jeg gerne vil vise jer, er vores termoregnjakke Ayo.
som fås i flere farver. Den har aftagelig hætte. Indvendig er der quiltet for. Så har den refleksprint udvendig, også på ærmet. Og hætten kan justeres. Den har svejset sømme overalt, så den er vandtæt. Så har vi vores thermoregnbuks. Det er en foret regnbuks, som også er åndbar. Den har quiltet for. Og så har den en lidt tættere manchet for neden, som slutter godt til rundt om benet. Den har også refleksprint bagpå og svejset sømme. Den næste, jeg gerne vil vise jer, er vores thermoregnsuit, der hedder Aiko. Den fås både til baby og til junior, og den kommer i flere farver. Den har aftagelig hætte, som er justerbar. Junior-størrelserne har indvendige seler, hvis man har brug for at få den lidt af undervejs, hvis man skal handle på vej hjem for eksempel. Den har quiltet for. Elastik i taljen bagpå. Stropper til at sætte under skoen. Og refleksprint. Og så er den svejset sømme. Det næste, jeg gerne vil vise jer, er vores vintersuit til babyer, der hedder Evi. Og grunden til, at det hedder et vintersuit, det er, fordi det er foret ligesom en flyverdragt, men det er i åndbar PU, så den er ideel i et mere vådt og mudret klima, for den kan tørres af. Den har quiltet for i hætten, og så har den vindfang indvendig og ribkrav. Så har den refleksprint og elastik i taljen og stropper til at sætte under skoen. Den sidste, jeg gerne vil vise jer, er vores vintersuit til junior. Den hedder Ludo. Og den er ligesom Evi, foret ligesom en flyverdragt, men i åndbar PU, så den er ideel i noget mere mudret og vådt klima. Den har justerbar aftagelig hætte. Indvendigt har den seler, hvis man har brug for at tage den lidt af undervejs. Så har den justerbar elastik i taljen. Stormcuff med jersey rib, der slutter godt til rundt om håndledet. Den har refleksprint og strop til at sætte under skoen. Den næste kategori, vi kommer til, det er vores helt normale PU-regntøj. Kommer i forskellige farver. Ensfarver kommer med 2 print. Det vil I se lidt senere. Og den her Charlie-model, den går fra baby op til 6 år. Aftagelig hætte. Elastik ved ærmerne. Der er refleksprint bagpå. Refleks foran. Og det kommer som et sæt med små bukser med seler. Stropper til støvlerne. Og refleks bagpå. Sæt Charlie kommer i 2 udgaver. Her er det så til de større, hvor den går videre op i 12 år. Der er ikke så meget at sige. Jakken er i princippet fuldstændig magen til. Samme detaljer, samme funktioner. Buksen er bare med elastik i taljen. Stadigvæk med strop til under foden. Og stadigvæk med en refleks bagpå. Så er vi kommet til Suit Mika. Suit Mika findes også i indtil flere ensfarver og print. Fin lille dragt, aftagelig hætte, justerbar hætte. Igen kan jeg vise jer fint med bagsiden har en farve. Der er mulighed for at justere op i taljen med en elastik. Der er stropper til støvlerne, og der er refleks bagpå. Så er vi kommet til sæt Olav. Sæt Olav findes også i indtil flere farver og i print. Olav er helt klart min favorit med sæt. Jeg synes, den er væsentligt flottere, den her med store lommer, der er svejset på. Stadigvæk aftagelig hætte.
justerbar hætte, refleks bagpå. Den her, den har et windcuff foran. Og en ting, som jeg gerne vil stå et slag for, det er, at vi har valgt at få farvet bagside på, så det ikke har det her hvide look, men det ser mere lækkert og færdigt ud, synes vi. Bukserne, justerbare stropper. Ved skuldrene, der er knapper, trykknapper til at justere med i taljen. I benene er der igen stropper til at sætte rundt om skoene og refleks. Det sidste, jeg gerne vil vise jer, det er nogle enkelte accessories, vi har i regntøjet. Der er små handsker, vandtætte handsker med fleeceligning indeni, justerbare stropper med reflekslogo på. Super godt i det våde vejr. En anden ting, jeg gerne vil vise jer, det er vores små futter. Igen med strop, nemt at tage på. Rundt om foden. Fungerer super, super godt til det våde vejr. Så er vi kommet til vores softshell-kategori. Har 2 print, 2 ensfarver i den kategori. Det her, det er Jacket Elios med en kurvet overskæring med reflekspiping. Der er på babyen små stikkelommer i, og den er lidt A-shape, og det er muligt at justere den, så den kan blive lidt mere taljeret. Jeg er nødt til at vise jer den også i den store, fordi der har den fået tapede zippers på, lynlås. Aftagelig hætte, justerbar hætte, og her kan I se, der også er justerbare muligheder for taljen. Næste jakke, det er Chris. Chris, den er tænkt fra vores side af som en unisex jakke. Måske ikke lige i blomsterne, men her. Synes hun er super cool, både til drengene og pigerne. Bygget op lidt ligesom en pakkecoat med detaljer, lynlås. Kan snøres ind i taljen for at give den lidt mere shape, hvis det er det, man har lyst til. Igen tapet lynlås på, aftagelig hætte og justerbar hætte. Sidste jakke i den her kategori, det er Henning. Findes både til baby og i stor. Henning har samme hættefunktion som de 2 foregående. Igen tapet lynlås. Der er reflekspiping ved ærmet. Der er en cutline hen over forstykket. Det er der også på bagstykket. Reflekser indeni, og ellers sådan fuldstændig klassisk funktionel softshell. Så er jeg kommet til Luca. Luca findes både baby og i stor, i alle print, i alle ensfarver. Super enkelt. Der er justerbar elastik i taljen. Der er flis på indersiden af vores softshell. Det er der i alle modellerne. Og forneden er der en tunnel med elastik og refleks bagpå. Den sidste model, jeg gerne vil vise jer, det er Suit Clay. Den findes i alle 3 ensfarver, og så findes den i det her print. Indersiden, det er flis. Hætten er igen aftagelig, igen er justerbar. Elastik ved håndled, elastik ved fødderne. Rigtig, rigtig lang zipper ned. Bagpå er der refleks, og ved foden er der strop. Næste kategori, det er vores termo. Vores termo er seriøst vores bedst solgte kategori overhovedet på overtøj. Kig i opslagene, der er en væld af print, der er et væld af farver. Her et lille udsnit af det.
Tildejakken findes både i baby og op i stor. Recycled kvalitet, som alt andet i vores overtøj er. Super simpel, lille feminin overskæring, lidt rynk foran, lidt talje bagved. Der er rib ved ærmet og hul til tommelfingeren. Næste model, det er Helga. Helga er en længere jakke. Store lommer i siden. Der er en kurvet detalje rundt for neden. Og hvad jeg ved rigtig mange bliver glade for, der er pejl indvendigt. Blødt og varmt og lækkert. Og selvfølgelig også recycled. Så er vi kommet til vores klassiske Louis-jakke. Louis findes, ligesom Tilde, både i baby og i stor. Lommer i siden. Lidt længere bagpå end foran. Rib i halsen, rib ved ærmet og plads til tommelfingeren. Så er vi kommet til Jacket Benny. Igen en style, som jeg tror, at mange af jer bliver meget begejstret for, fordi der er recycled pejl indvendigt. Bygget op på samme måde som Charlie. Der er lommer i siden, der er rib i halsen, der er rib med plads til tommelfingeren, ved ærmet og refleks bagpå. Så er vi kommet til Gillette Eden. Findes kun i juniorstørrelser. Der er kængurulom foran. Igen lidt længere bagpå end foran. Igen rib ved halsen. Refleks bagpå. Der er en overskæring. Og igen pejl indvendigt. Dejlig varm og lækker. Så er vi kommet til Thermopant Alex. Igen en genganger. Findes både baby, junior. Findes i rigtig mange farver, rigtig mange print. Super simpel model. Der er elastik i taljen. Der er en rib nede ved foden. Og der er en refleks bagpå. Sidste model i Thermo. Det ville før have været Harley, nu er det blevet til Hayden. En model, vi har haft i mange år, men dog skiftet navn, fordi vi har puttet pejlfor ind i den. Der er tunnel med elastik ved hætten, det er der ved ærmet, og det er der også nede ved foden. Og en refleks bagpå. Sidste ting, jeg gerne vil vise jer i dag, det er strik, accessory. Vi har 2 kategorier. Det her, det er vores 100% merinould. Der er en elefanthue med ribkant. Også for neden, så sidder rigtig, rigtig godt fast og sidder godt på barnet. Super blød og lækker. Der er en lille babyhue, som er rundet, så den går ned om ørerne. Lille pong-pong. Og bindebånd til at sætte den fast. Og så er der til de lidt større en hue med mønsterstrik, pong-pong og rib for neden. Så har jeg en ting mere, som jeg er nødt til at vise jer en proto på, så farven den er ikke helt rigtig. Men mere cool strikket hue her, hvor der er to farver i ribben. Stor pong-pong på, og den bliver foldet op. Så er det vores access i bomuldsstrik. Det har vi kompenseret for i elefanthuen ved, at vi har lavet flislining i. Der er en rigtig fin lille hue her med ribkant på, som kan foldes. Og så er der min personlige favorit her. En neckwarmer. Dobbeltbladet rib. Altså, jeg vil selv have en. Det var vores overtøjskollektion. Jeg håber, I kunne lide det, I så. I må endelig sige til, hvis der er nogle spørgsmål, noget vi kan hjælpe jer med. Vi ses igen. Jeg glæder mig allerede til at vise jer vores hovedkollektion. Tak for i dag.